Balalalalala. Stik nu i, kom så, kom nu. Balalalala. Ja, det er flot. Balalalala. Balalalalala. Kom igen. Balalalala. Balalalalala. Her kommer sangen om drømmen, den lyder sådan her. Lys til slukkes. Hvor ingen spørger med dig. Hvor alle siger ja. Når nogen kalder, og vi drømmer. Vi drømmer om et sted, som er stort og smukt, som bliver blot, når det bliver brugt. Og en væv med fri værdi, vi er sammen ret indeni. Bop, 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 bye, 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 bye. Under VKU, bare de sidste par år. I har fået nogle jungen, der viser lidt om det danske militærs forbrug af dødbringende våben. De brugte sidst 0,5 million patroner til håndvåben. 65% mere end i 2005. De brugte 8 patroner til let maskingevær. 69% mere end i 2005. 1,5 millioner patroner, 88% flere end i 2005. 4.600 kanonkugler, en vækst på 64%. Mortergranater, I ved de granater, der flyver i en høj bue og rammer, håber man, hvor kan bruges krig. Krig, det kaldes højintensive operationer. Vi skal købe nye fly til erstatning for F-16. Hvilken type eller hvilket antal, der skal købes. Men det bliver med garanti et bunkerfly som Joint Strike Fighter. Sommer. Allerede her først, hvilket fly Danmark skal anskaffe sig for et lands mega stort milliardbeløb dansk i kasse med bankpakkerne. Bruger et beløb svarende til bankpakkerne, så vil man samtidig lægge an til en krigspolitik, at der kommer en ordentlig demokratisk debat, så bliver der lagt fast, hvad det er, at vi skal satse på af militært isenkram, i stedet for at købe ting, hvad for at bruge ting, der kan bruges til at hjælpe folk, der er i nød. At folk giver penge til de rigeste, er nede for at befri afghanerne. Tror vi? Super duper! Bankerne! Hvorfor? Fordi bankerne skulle have flere penge! Staten! Vi klæder jeres ul! Vi tager indirekte lige så meget, som det koster hver år! Og så er krig i Afghanistan. Hvorfor er det bedre at tage luften, væk i den og mindst af alt, derfor skal vi alle sige i fællesskab, frit Afghanistan, frit Iran, frit Palæstina, nu! Thank you.
Jamen, her er der. Her er der.